Og nu er jeg rigtig, rigtig glad for at kunne præsentere noget helt unikt i dansk fjernsyn og dansk fodbold. Og det er altså, at vi før kampen kan stille ned til live direkte fjernsyn fra AGF's omklædningsrum. Og I to herrer her, I ved godt, at det her det er altså noget helt, helt specielt, at man får lov til at komme så tæt på. Altså nu er vi altså derinde, det er lige inden kampstart det her. Tættere kommer man jo ikke på pulsen i fodbold, Stig. Nej, ja, det er enestående eksempel på, at AGF har givet tilladelse til det her. Det synes jeg kun er positivt. Det er klart, at de også brug for deres ro. Men det er jo koordineret, så man kommer ind nu på et tidspunkt, hvor man siger, at her kan I godt komme ind og se, hvordan ser det ud lige op til vi skal ind og kæmpe for det, vi har kært. Og Erik, det man lige ser her med, at der er en spiller, der ligger på briksen, lige får den sidste massage, lige den sidste varmecreme og så videre. Altså, det er jo de der små ting der. Altså, det er der, hvor sådan en tænding, den begynder for alvor. Ja, det er det. Du har også selv prøvet at være i de omklædningsrum der, Michael, rigtig mange gange. Jeg tror, det var Stefan Petersen, som der lå på massagebriksen. Og lige netop det her, synes jeg er et rigtig godt tiltag, fordi selvfølgelig kan man sige, at der skal også være fokus på for spillernes vedkommende, men man kan også godt vende sig til at byde pressen en lille smule længere ind. Og det siger jeg ikke kun, fordi vi står her som medie. Det siger jeg også, fordi når det er sådan, at medierne egentlig er den største bidragsyder til det samlede budget, og det er mere eller mindre der, hvor vi nu engang er, så er det klart, så kan medierne og seerne også stille større og større krav til det, og der er det jo en fed ting, at man har mulighed for at komme bare lige at få et stemningsbillede inden for omklædningen. Ja, fordi det handler vel også om at bygge den bro mellem fansene og spillerne og vise, at jamen, altså, det er sådan, det er. Altså, ja. Der er ikke noget mystisk i det. Nej, kan vi så sige, at der er en eller anden spiller, som har behov for at stille sig helt nøgen, inden han går ud, fordi det er noget, der er godt for ham. Jamen, så ved han, at kameraet, de er der måske de her par minutter, og når de går, jamen, så kan han gøre det, han plejer at gøre, og så ellers bare sørge for, så kan de jo kigge ned i gulvet, så længe kameraet er der, og så bare lade om, at der ikke sker noget. Jeg tror ikke, der er nogen, der dør af det her. Nu ved jeg så ikke, hvad for nogle spillere du har spillet sammen med, der lige i kampen tager alt tøjet af og bare står og spiller hans hjørne. Nå, det var men der er mange, der går på toilettet og snakke om bagefter, fordi nu skal vi lige have sådan lige den sidste pep-talk op til kampen her. OB og AGF, hvordan ser I kampen i dag, Stig? Jamen, jeg ser, at det er en meget åben kamp. Selvfølgelig vil jeg sige, at OB stadigvæk omkring deres angrebsformation, den ligger stadigvæk lidt i det uvisse, om den kan slå til. Men AGF har gode erfaringer her på Odense Stadion, og har vundet de seneste 3 kampe, de har spillet her. Så det er en åben kamp. Og jeg kan AGF uden Arne Johansson, tror du? Ja, han har scoret mere eller mindre halvdelen af deres mål, så selvfølgelig er det et rigtig, rigtig stort tab for dem. Men det tror jeg godt, de kan. Jeg synes, de har rigtig, rigtig mange spændende unge spillere. Og som Stig han også var inde på, så må man sige, at de har så mange strenge at spille på. Det tror jeg virkelig offensivt, så det skal nok gå for dem. Det skal nok gå for dem. Det der var altså ordene her fra studiet. Vi har ikke tilbage herfra anden at sige rigtig god fornøjelse med første halvleg af OB mod AGF.